Hej og velkommen tilbage til kanalen. Jeg er Jeanette Veronica, hvis du ikke lige har opfattet det endnu. Og jeg vil egentlig bare sige velkommen til en masse nye mennesker, jeg føler, der er kommet ind her på det sidste. Jeg kan jo ikke automatisk gå ud fra, at folk er kommet herover, fordi de ved, at jeg er forfatteren og bitterfisken Jeanette Veronica Henberg. Så det var måske på tide, og altså fordi jeg har jo heller ikke lavet sådan en introduktionsvideo, fordi det har været for doven til og sådan nogle ting, så hvad foregår der egentlig her, og hvem er jeg egentlig? Altså, jeg er en fuldstændig fucked up forfattertype, der ikke kan finde ud af at begå mig i tilværelsen, som normale mennesker kan. Jeg brænder for, og i mine bøger skriver jeg om, hvordan livet er for mange af os med angst og sygdom, og jeg er altså underskudsramte typer, og det er sådan, jeg også kan lide at lave mine videoer. Jeg kan lide at tale om ægte ting. Jeg hader polerede overflader. Jeg orker ikke, at alting skal være så opstyltet, som det ellers er på de sociale medier. Jeg blev super glad i går. Jeg fik en besked fra en af jer derude, der var glad over at sætte pris på mine videoer, som der er autentiske, synes hun. Og ja, jeg taler om ja, angst og sygdom, og hvad der ellers er af svære ting. Altså dårlig økonomi, hvad har vi? Altså alting. Altså, det er det, der giver mening for mig. Det er det, jeg kan lide. Jeg vil slet ikke lave alt det her, hvis ikke at det var det, der ligesom var den røde tråd i det her. Så vil jeg ikke kunne se nogen mening i bare at stå og fremstille mig selv på de sociale medier, uden at der var en sådan decideret årsag til det. Jeg ved godt, at jeg altid joker med hokus pokus, himba i fokus, men rent faktisk så håber jeg, at ved at være åben om i hvert fald alt det, der giver mening, det hjælper nogen derude på den anden side af skærmen til at også acceptere, at sådan er livet bare, og jeg er ikke forkert eller en failure på grund af, at jeg ikke lige altså er som alle andre forventer, at man skal være. Så jo mere vi taler om de ting, jo bedre er det. Og det er lidt ligesom det, jeg bygger hele min, hvad skal man sige, platform på. At, ja, altså, jeg gider dårligt at sige mit brand, vel, fordi det lyder så opstyltet igen, ikke? Men det, folk ved godt, når de kender mig, at jeg står for low life. Og jeg siger ikke, at jeg er en lowlaf på den måde. Jeg har for eksempel lige nu kattebræk dernede på gulvet, fordi jeg er ikke kommet så langt endnu. Og ja, sengen er sgu ikke lige ret, selvom jeg har mine daglige rengøringsrutiner. Og ja, jeg måtte droppe en tur til ud at handle, fordi at jeg er angstramt lige nu. Så altså, det er sådan, det foregår. Det er the real deal. Og det er det, jeg bryder mig om. Så jeg håber, at det giver mening for jer at se med på sådan nogle videoer, hvor at tingene foregår autentisk og ægte. Og det er ikke noget, man behøver at have ondt af folk over, fordi jeg har ikke ondt af mig selv, men jeg synes, det er vigtigt, hvis man er blevet givet et publikum på en eller anden årsag, at man så bruger det her, denne her platform, de her platforme, whatever, til at og vise, hvordan tingene også kan være. Som sagt, ellers så ville det være ret ligegyldigt for mig at lave alt det her, hvis ikke at det var for at fremstå som et, altså jeg gider ikke at sige et forbillede, fordi jeg ser ikke mig selv som et forbillede, men fremstå, sådan, gå forrest i kampen mod, at det er okay at være lidt til en side. Ikke? Det er der ikke noget galt med, det er vi alle sammen. Vi har alle sammen vores at rode med. Og selvom man er rig eller berømt eller hvad man er, så kan man stadigvæk have sit at rode med. Fordi vi ved jo også, at folk de ligesom går i søen, selvom at de er mange millionærer. Ikke? Altså det er svært at leve. Lige meget hvor du er i tilværelsen, så er det svært at leve. Så ja, så det er derfor jeg er her. En anden ting, jeg er her for nu, det er mit budget, halløj, og jeg ved, at grunden til, at min kanal er vokset så meget lige på det sidste, det er på grund af, at mange økonomityper er kommet herover, alt over fra budget-communityet over på Instagram. Tror jeg nok, at I kommer derfra, fordi ellers så ved jeg ikke, hvorfor folk lige pludselig er kommet til så hurtigt, men jeg er jo
begyndt at lave altså alt det her budget og leje, fordi at jeg jagter meget hæsblæsende et nyt liv, hvor jeg er gældfri, og hvor jeg har råd til at flytte hen, hvor jeg har lyst til at købe de ting, jeg har lyst til. Altså, jeg er ikke minimalist, jeg er ikke totalt underligt sparsomlig, der laver mit eget sæbe og sådan nogle ting, som nogle andre er, og det fred være med det, men det er ikke sådan, det er ikke sådan. Jeg vil faktisk gerne være maksimalist. Altså, jeg vil gerne kunne købe ting. Så det er sådan, jeg vil ikke lade være med at købe ting. Jeg vil gerne kunne købe ting, men jeg er villig til at undvære en hel masse ting nu for at komme på rette kurs, fordi jeg er 47 år, og det er vist ved at være på tide. Så det er det, jeg brænder for lige i øjeblikket, og det er jo også en anden måde at bryde tabuer på, og det der med at tale om sin lorteøkonomi, og man har været uansvarlig tidligere i sit liv og sådan nogle ting. Det, altså det, sådan, det går ikke mig på at tale om sådan noget. Jeg er ligeglad med, hvad folk de tænker om mig. Og det gælder jo et alting, om det er angst eller dårlig økonomi, eller hvad det end er, at folk de kan sidde og tænke mærkeligt om mig på. Om det er fordi, at kattene de går på køkkenbordet, eller fordi, at jeg roder mig selv for meget i ansigtet, når jeg laver mad. Jeg ved ikke alle de ting, man skal høre på, når man er på de sociale medier, men det rager mig en høstblomst. Altså, det er sådan, det går mig ikke på, at folk skriver sådan nogle ting. Det er sådan, jeg viser mit liv, som det er, og det er ikke forlorent opstillet, fordi sådan noget kan jeg ikke selv orke, så hvorfor skulle jeg lave det? Jeg kan ikke døje alt det glansbillede liv, vi ser på Instagram, Facebook og hvor der er YouTube og sådan nogle ting, det siger mig intet. Det er fuldstændig ligegyldigt for mig at se på. Og det betyder ikke, at jeg ikke gerne vil bo som mange af dem, jeg følger på Instagram. Men det har ikke noget at gøre med, altså, det er sådan, man kan jo godt kunne lide flotte hjem, flot tøj, det er altså ligeglad med, men du ved, man kan jo godt kunne lide de her ting, uden nødvendigvis at være altså falsk. Altså det er sådan, altså hvis jeg samtidig kunne fremstille et flot hjem for jer, mens vi taler om, hvor angst jeg er lige nu, og har skidt ude på tynden, ude på das, altså i 3 timer i morges, fordi jeg er angst. Altså, er det vel okay at dele et opryd, en stue, der rydder flot op? Nej. Så nu er det, jeg går ud af en tangent igen, ikke? Så, men det er i hvert fald det, jeg er meget dårlig til. Altså, I ved allerede, hvis I har set mine videoer, hvor jeg prøver på at forklare jer nogle ting. Altså, det er bare, jeg skal ikke være skolelærer nogensinde. Jeg er dårlig til at forklare ting, synes jeg, medmindre jeg skriver dem, altså, så går det meget bedre. Men det er jo derfor, jeg er forfatter. Så jeg håber, at det her, det var lidt af en introduktion til, hvad der egentlig foregår på denne her kanal. Altså, det er simpelthen en samlet masse af lowlife-liv, hvor vi prøver på at blive rige en dag, eller noget i den retning. Mens vi taler om, hvordan tilværelsen er, hvor svær den kan være for nogle af os, men at vi faktisk lever i det og overlever det ganske godt alligevel. Det er bare sådan, livet er. Altså, det er sådan, livet er jo ikke rosenrødt. Altså, det er sådan, de fleste af os har det da ikke nemt i livet. Jeg bryder mig ikke om positive mennesker, der har nærmest angst for ikke at ture og sige noget som helst dårligt, fordi så fremstår de jo ikke som det her positive menneske, de prøver på at være over på Insta, eller hvad ved jeg. Altså sådan noget, det orker jeg ikke. Jeg er nødt til at lukke det ud af mit liv, fordi det er da så ligegyldigt og uægte. Så ja, jeg står altså ved, og jeg er temmelig negativ. Og ja, lidt bitter. Noget af et rodehoved, og det hele kan jo være lidt svært for mig at få til at hænge sammen. Men vi prøver, og jeg gør det hele med humor, fordi det er min medicin. Og det kan godt være, at det er dårlig humor, eller humor folk ikke altid forstår. Men det er min humor, og det hjælper mig. Så sådan er det. Ja, altså jeg ved ikke om det her. Det er sådan en helt ligegyldig video, men som sagt, nogle af jer har hørt det her 1000 gange før, men eftersom der er kommet nye til, så synes jeg alligevel, at jeg lige vil sige, altså, og ikke bare stå og sige, hej, jeg hedder Jeanette Veronica, jeg er 47 år, jeg har en søn,
der pt. Er syg og fejler noget, som vi ikke rigtig ved. Jeg har to katte. Den ene er rimelig tyk, ligesom mig selv, og han er på smalkost. Det er jeg ikke. Og vi bor i en lille møglejlighed. Og i øvrigt har vi meget dårlig økonomi her. Altså, så det er sådan, ja, det er sådan lidt mit liv i nødskal. Jeg kan godt lide at lave sjov med det hele, og jeg kan godt lide at tale om ægte ting. Jeg er glad for, at I er landet herovre, og jeg er glad for, at I kigger med. Jeg er glad for, at I ser reklamer og kan være med til. Det hjælper min kanal super meget. Det hjælper min fremtidige økonomi super meget, hvis I liker, subscriber, ser mine reklamer. Jeg er evigt taknemmelig for det. Så ja, det var sådan set bare det, jeg ville sige her til morgen. Altså, jeg står og er ved at gøre mig klar, og jeg skulle egentlig have været, som sagt, ude at handle, men jeg har sindssygt meget angst, så det kommer jeg ikke. I stedet for, så har jeg sådan et hav af sukker, der ikke passer særlig godt sammen. Så de skal i hvert fald ligge sammen. Så har jeg et håndklæde på gulvet, hvor katten har kastet op, fordi han sikkert har overspist sin morgenmad. Så det skal også ordnes. Og ja, min daglige rengøringsrutine, den skal i gang. Og min daglige rengøringsrutine, den har jeg talt om før, og der var en, der skrev til mig på en privat besked, om jeg ikke kunne lave en video om min daglige rengøringsrutine. Og det kan du tro, det kan jeg godt. Fordi jeg mangler lidt idéer til videoer, så den kommer der snarest muligt. Men udover det, så er vi vist færdige med at snakke for nu, ikke? Altså, jeg vil godt kalde denne her video Get Ready With Me, men jeg har overhovedet ikke gjort noget som helst ready. Altså, det gælder vel ikke at tage det her på. Så. Og hvis I er trofaste følgere, hvordan står det til med neglelak-situationen? Den skal vist nok skiftes her en af dagene i weekenden. Persillen, som vi også opdaterer på, det må lige vente, fordi jeg gider simpelthen ikke at gå ud på altanen lige nu. Så det var egentlig bare et lille morgentjek, og velkommen til nye mennesker. Jeg håber, I bliver hængende. Jeg håber, at I har det lidt sjovt. Jeg håber, at I kan bruge mine økonomivideoer til noget. Og generelt set bare kan blive inspireret eller blive glade for at vide, at selvom I sidder derude og ikke har det godt i jeres liv, så er der jo det mindste en mere, der har det på samme måde. Så det er jo også meget rart at vide, ikke? Så at man ikke er den eneste kylling i bakken, skulle jeg til at sige, og det giver overhovedet ingen mening, så jeg tror bare, jeg slutter nu. Så, men ellers så have en skøn dag derude, og vi tales ved igen næste gang. Hej.